Nej, altså nu er det altså lige ved at være tid til den store VM-fest. Og jeg har gjort arenaen helt klar. Jeg skal lige ind og kigge. Kom bare med. Det er pigerne fra Polen, som træner. Når det går rigtig i gang, så skal jeg lære dem alle sammen at lave Nessie jump. Kom og lige se. Tada! Det bliver så godt. Jeg er ikke helt færdig endnu. Jeg mangler lige at rydde lidt op. Men i morgen, så kan de bare komme alle sammen. Der kommer nogle andre til det.